Goddag. I dag skal jeg vise, hvordan man samler en Estate Mini Jensen Grill. Det første, man gør, det er, at man inspicerer kassen, om der er nogle skrammer på. Det ser fint ud her. Og det næste, det er så selve grillen af den store kasse her, og i den lille kasse her er alt tilbehør. Så vi starter med at pakke alt vores tilbehør ud og gennemgå, hvad det er. Tilbehørskassen er nu pakket ud her, og jeg gennemgår lige, hvad der er ting. Der er en hylde, så er der to ben, en med hjul, en uden hjul. Så er der en drypbakke til grillen, så er der tre tammere, der skal sidde ind over brænderne. Så er der sådan tre mellemstykker. Der er to kulbakker med net i, to ekstra net. Så er der sådan en plade til bagsiden af grillen. Og der er en rest med håndtag til resten, og så er der en pose med skruer og lidt forskellige tilbehør. Posen med skruer, den har 8 af en slags umbraco-skruer, 8 af en anden slags umbraco-skruer, 2 nøgler, et håndtag og så sådan en gasadapter. Og i første omgang er det de store skruer, vi skal bruge, og den store nøgle. Og så skal vi samle understellet. Vi tager et ben og en hylde, og så skal vi at sætte hylden i benene. Det er vigtigt, at man ikke strammer skruerne, for ellers så kan man ikke få grillen ned i. Så man sætter dem sådan løst i. Og så tilsvarende med det andet ben herover. Benene er skruet på hylden her, og man kan se, så er de ikke skruet fast. Så skal vi den hylde bagpå, det er den slibende side, der skal ud af. Den pæne side, der skal ud af. Den er synlig. Så er stillet samlet. Man kan se, så er det ikke spændt op. Og det næste, det er, at vi skal have grillen ud af kassen. Og så have den passet ned i understellet her og skruet den fast. Nu åbner jeg kassen her. Jeg har brugt en hobbykniv. Man skal passe på, at man ikke skærer ned i, fordi der er et låg lige hernede under, som man kan se der. Det skal man helst ikke rise. Så piller man de her hjørner ud. Når grillen skal løftes op i benen her, så er det meget smart at være to, fordi man skal kunne skubbe lidt til benene. Man skal have den ned på én gang, hele vejen rundt. Så kan man skubbe lidt til benene. Har du den nede? Ja. Jeg tager ikke. Sådan. Nu skal vi have overdelen skruet fast til underdelen, og der bruger vi de andre 8 skruer her og den lille nøgle. Dem skruer man bare ind her. Det er igen en god idé at sætte alle skruerne i, inden man begynder at spænde. For her så kan det sætte sig fast. Hvis den bider lidt, så kan man lige trække i benene sådan her. Så. Alle skruer de er sat i nu, så nu kan jeg bruge nøglen til at spænde dem. De skal spændes fast, men de skal ikke, man kan godt komme til at ødelægge sådan et hoved. Benene er skruet på grillen, og så er det, at vi kan stramme understellet. Det havde vi jo ikke spændt før. Det kan godt være lidt bøvlet at komme herind, men det gælder både bagpladen og hylden, de skal spændes. Der kan man bare spænde hårdt. Nu er både hylde og bagplade spændt fast, og så skal alt det forskellige indmad fyldes ned i. Jeg vil dog lige starte med, vi har sådan et håndtag til at hæve og sænke kulene med. Det skruer vi på her. Det skal spændes til. Det skal ikke voldspænde, så ødelægger man overfladen. Så det skal bare lige spændes til. Jeg vil vise, hvordan man monterer slangen på regulatoren og den der adapter. Der er mange forskellige regulatorer, alt efter hvor i verden man er. Den her. Det er typisk sådan, den danske ser ud. Når man skal sætte sådan en slange på, så kan det godt være lidt drill, så et lille trick der lige at gøre sådan der.
Og så skal man huske spændebåndene. De kan godt være svære at få på bagefter. Tilsvarende med den anden. Så det er en god idé at sætte regulatoren sådan her, og så passer det på grillen, inden man spænder den fast. Og der sætter man spændebåndet. Reglen i Danmark er faktisk, at man ikke selv må tilslutte slangen til en grill. Jeg viser, hvordan det foregår. Her har vi sådan et lille stykke tape på, for at undgå, at der kommer skidt ind i gaslinjen. Det her gevind, det er modsat af normale gevind, så det vil sige, at man spænder den på ved at dreje mod uret. Og så skal man spænde den. Det er messing. Man kan sagtens ødelægge spænding, eller messing, hvis man spænder den for hårdt. Så man skal spænde den sådan til. Og så er det en god idé at tage lidt sæbevand, når man slutter gasflasken til, og se om det bobler. Hvis det bobler, så har man ikke spændt tingene ordentligt sammen. Så må man lige spænde lidt ekstra. Der er en lille flamme her. Vi skal lige have lukket det, når du ikke kan se flammen. Så nu er regulatoren lukket. Så har den sådan en krave her. Den trækker man op i. Sætter den ned over, skubber den ned på plads, og så trækker kraven ned. Så nu sidder den fast. Så kan vi tænde for gassen. Nu skal vi teste, om grillen tænder, som den skal. Og hvis vi kigger hernede i, så har vi tre brændere. Vi har nogle krydstænder. Krydstænderne gør, at hvis der er ild i den, og den ikke tænder, så løber gassen på tværs og tænder her. Her foran er der tre tændere, som har kontakt til hver af de her gasventiler ude foran. Vi trykker ind på gashåndtaget, drejer den lidt, den begynder at suges, holder den der i 3-5 sekunder. Den tænder fint. Gør det samme med den næste. Tænder fint. Gør det samme med den sidste. Lige når man gør det første gang, så er der luft i slangen, så kan den godt lige drille lidt. Det kan godt være, at man lige skal prøve et par gange til at starte med. Det næste, jeg vil teste, det er, når jeg har den her tændt, så skal den her, hvis jeg tænder den hurtigt, så skal den løbe over og hente flammen. Det gør den fint. Løbe over og hente flammen. Så alt virker, som det skal, så nu kan vi fylde indmaden i grillen. Det første, vi lægger i, er tammerne. Og hvis man løfter den her, så er det lettere at komme til. Tammerne sidder helt over brænderne, så der ikke kan ryge skidt og snask ned i brænderne. Plus de fungerer som sådan nogen, der spreder varmen i grillen. De sidder bare der. De skal altid være i, når man griller. Ellers så. Og det næste, vi putter i, det er kulbakkerne. Dem sætter man i rammen her. Den ene kulbakke. Så har vi tre mellemstykker. Og den anden kulbakke. Afhængig af, hvordan man vil grille, så kan man placere det her på tre forskellige måder. Hvis man vil have helt ens varme, så kan man gøre sådan. Hvis jeg vil grille bøffer, hvor jeg vil have meget varme i en side og lidt mindre varme i den anden side, gør jeg typisk sådan. Og endelig så var der det, vi startede med. Hvis jeg vil lave en steg, så kan jeg placere dem sådan, så kan jeg stille en drypbak her, der fanger fedtet. Nu skal vi have grillristen i. Man skal huske at sænke de her kulbakker ned i bunden. Den her grillrist, den falder lige ned i hængslerne her. Bum. Så er den i. Med grillen, der kommer også et håndtag. Det er, hvis man har behov for at håndtere grillristen varm. Så kan man åbne den op. Man kan løfte den ud. Og det er lavet sådan, så man ikke kan komme til at glemme det her håndtag i. Låget det. Ellers kunne man brænde sig. Til sidst, så sætter vi drypbakken i. Alt det fedt og skidt, der falder ned igennem grillen, det bliver samlet op hernede. Der sidder sådan en drypbakke i to holdere her. Det er vigtigt, at man husker at holde øje med den. Der må ikke stå fedt i. Går der ild i noget fedt i den bakke, så bliver det noget værre noget. Så den skal man tømme en gang imellem. Det unikke ved den her grill, det er, at du kombinerer gas og kul. Man kan grille med kul, hvor man bruger gassen til at tænde kulene. Hvis kulene mangler varme, kan man supplere med gassen. Og der en dag, man bare ønsker at grille med gas, så kan man tage kulbakkerne ud og så bruge gassen alene. Det andet unikke element i den her, det er, at man kan hæve og sænke en kulbakker.
dels for at justere varmen, men også hvis man får opflamning, så kan man sænke ned, så der er en god afstand til kulbakkerne. Og så er vi sådan set ved at være klar, så jeg vil bare sige rigtig god fornøjelse.